Hvad tænker vi umiddelbart om det, vi lige har set? Jeg er chokeret, og jeg har mange tanker om, hvordan statsforvaltningen kan lade sager gå igennem så let, og ikke ser hårdere ned på det. Ja, altså det er også fuldstændig enig i, altså også, men også det der med, at det sker så mange gange, at statsforvaltningen skal fratage den ene forældrerettigheden til sit andet barn. Det sker som så mange gange, at det er jo ikke sundt for børnene eller for forældrene. Jeg synes, det er meget chokerende. Også det der, at sagerne de bliver hele tiden udsat og sådan Ja. Altså der går sådan et år. Ja, Hvor lang tid i uvidshed, uden at vide noget. Så det må være psykisk og fysisk ekstremt hårdt som forældre, ikke? Hvilken scene lader vi mest mærke til, og hvorfor lige den? Der har jeg fået den her scene frem her, for at lige forklare lidt hurtigt om den. Det er lige i starten, hvor vi får at vide, at der er et barn, der er stukket af for sin mor og flyttet hjem til sin far, fordi hun har ikke lyst til at være hos moren. Lad os se med her. Vender børn sig mod den forældre, de ikke har kontakt til. Nu skal vi møde en pige, der insisterer på at have både en far og en mor i sit liv. Hendes far ringer til os. Vi er ude i en situation, hvor min datter er stukket af. Pigen bor hos sin mor, men hun er stukket af og er nu hos faren. Forældrene har været igennem en lang og konfliktfyldt skilsmisse. Faren fortæller, at politiet er på vej for at hente datteren. Vi når frem, inden politiet kommer. Hallo? Hej, Janus. Hej. Den 11-årige Katarina er i lange perioder blevet forhindret i at se sin far. Hun er stukket af fra sin mor, som så har anmeldt faren for børnebortførelse. Han er nu i gang med at forklare politiet, hvad der er sket. Det var lige der, hvor vi fik høre om hende der Katarina, som stod af for sin mor, og hjem til sin far. Og det har hun gjort, fordi hun meget, meget gerne ville have begge sine forældre. Og det er måske lidt atypisk i forhold til nogle af de andre sager, hvor børnene kun vil være hos dine forældre, ikke? Lige bortset fra, at der var lidt tekniske problemer, men så kunne vi jo også forstå, at Moren havde også anmeldt faren for... Ja, vi bekræfter ligesom det der med, at de her børn, de er jo ofre for de her skilsmisser. Og når moren vælger at gå så vidt at kalde faren for en kidnapper, altså, Ja. så synes jeg, vi er meget langt ude, ikke? Det er også der, vi har valgt den her scene, ikke? Ligesom for at illustrere, hvad det er, problemet er, ikke? Og hvilken følelse sætter filmen i gang? Men jeg vil også sige, at det faktisk det vildeste er også bare, at barnet skal gå så langt, for at kunne se væk sine forældre med, at hun bliver nødt til at stikke af. Ja. Det er ikke noget med statsforvaltningen griber ind. Det er hende selv, der bliver nødt til at stikke af fra hans mor. Og det synes jeg i hvert fald ikke er sjovt, men det er nødvendigt, Ja, for det det er altså, skal gå igennem. nu er det ikke lige med i det klip her, men det gør hun, for at vide, hun også gør det flere gange, at det ikke er første gang, hun står af, ikke? Men hvilken følelse sætter i gang den her film? Jeg synes, de sætter sådan noget væmmelse og tristhed i gang. På grund af det der med, hvordan kan forældrene være sammen. Ja, Altså, det er rigtigt. På den måde. Ja, altså forarvelse, vi er jo i dyb chok, alle tre, vil jeg helt klart mene, over det, at det forløber sådan her. Det er jo børn, vi har med at gøre, de får jo ar for livet, ikke? Og så foregår det bare sådan her, ikke? Men det er jo ikke kun af selve forældrene, det er jo også af statsforvaltningen, vil jeg sige. Ja, At det er så, for at sige livet, ringe arbejde nærmest, ikke? bestemt. Det er næste spørgsmål. Læg mærke til, hvilke filmiske virkemidler instruktøren har brugt dette klip. I den her film, altså, der er jo brugt nogle filmiske virkemidler, altså her, der har vi blandt andet et eksempel, hvor at, vi er meget tæt på pigen, ligesom for at få hendes følelser med, og hvad er det, hun føler lige nu, ikke? Og altså, nu snakker vi lidt her vinkler og noget, her der jeg synes ikke, de har gjort, der er ikke noget med, at de har en masse fugleperspektiv og noget, men de har bare gjort det sådan, så man kan ligesom, Let overskueligt. ja, lidt overskueligt, men også så man kan mærke deres følelser, ikke? Drøft i gruppen, hvorfor valget af filmiske virkemidler påvirker seernes oplevelse. Jamen altså, det der med, at de går meget close up, altså de zoomer ind, det er jo ligesom forstærkende for os, ligesom så vi også får følelsen ud på tøjet, ikke?
Hvad gør det ved jer, de virkemidler her? Altså, jeg synes, at vi får et helt indblik i hende, pigen her. Og ligesom, i det bliver tæt på, så kan man også se, at hun er ikke helt tilpas lige nu. Og hun virker lidt ked af det. Det er rigtigt her. Hvad tror I, instruktøren vil opnå med de forskellige virkemidler? Det har vi jo, altså det er altid snakket om det der med, at vi ligesom også føler med de her børn og de her forældre. Det tror jeg i hvert fald, instruktøren vil opnå. Han vil ligesom, eller instruktøren vil ligesom prøve at give lidt bedre indblik i det hele. Ja, det er præcis. Det gør man ved brug af de her virkemidler, ikke? Hvor og hvornår foregår filmen, og hvem der medvirker? Ja, altså det foregår de forskellige, nu har vi den her, det er første gang vi hører om det i de her 3 afsnit der er, men der er senere hen også noget om Cirkeline. Den sag har i hvert fald foregået over et par år i hvert fald, ikke? Men de fleste af det, der foregår det hjemme hos forældrene, hvor vi ligesom kommer ud og møder de her forældre. Man ser ligesom indblik i forskellige familier, så at man ligesom kan se, selvom det er meget tæt på hinanden, så er der forskellige historier. Ja, lige præcis, ikke? Vi får ikke sådan så mange ord fra altså dem, der ligesom har forældremyndighed. Nej, De kommer ikke. de vil sjældent medvirke, ikke? Altså, Og det er som regel også på grund af, at de ikke føler sig sikre ved deres sag. ja, de er bare for at blive udstillet, ikke? Så derfor holder de sig som regel væk, ikke? Bygges der op til konflikt, klimaks eller antiklimaks? Altså, Ja, og så ligesom i sagen med Cirkeline, så er det ligesom, at der bliver bygget op til et klimaks hele tiden med sagerne, og altså i hver episode der. Og man tænker, til sidst så kommer der ligesom det der, så får hun nok lov til at se sit barn igen. Og så kommer man helt op, og så rammer det ligesom antiklimaks, hvor man alligevel ikke får lov til det. så den her forløsning, som vi alle sammen forventer, den kommer faktisk ikke. Men derfor bygger de stadigvæk op, ikke? Er det argumentet, beskrivelsen af fortællingen, der bærer handlingen? Hvad synes vi her? Altså, jeg vil nok sige, at jeg synes den her sted, det er alle 3 ting, ikke? Altså, fordi der er argumenter for, at det bliver gjort, som det bliver gjort, ikke? Men det er også en fortælling om de her forskellige familier. Jeg vil sige argumentet specielt, for der kommer så mange underlige argumenter, ikke? Og hvis man ser fra som regel dem, som har børnemyndigheden, det er specielt dem, som kommer med, at lige vil sige, at der er en af dem havde brækket benet, så vil personen ikke se den anden og sådan noget, ikke? Ja. Det er nogle underlige forklaringer, og Som det var jo ikke sandt. Men man kan sige, der vil ikke være nogen dokumentar uden fortællingen. Men det er klart, de argumenter, det er helt klart det der præger fortællingen. Derfor synes jeg et eller andet sted, det hører sammen, ikke? Beskriver og vis de forskellige typer fortællerformer af reportage, voice-over, interview. Altså jeg synes, at det så vi har hørt også sådan her, det klip her, at der var en voice-over, det ligesom fortalt, altså gav os noget inside information, ikke? Noget info, som vi kunne bruge for at forstå den her, ikke? Og så er der også interview over det, fordi vi hører ham her, verden Janus, ligesom interviewe de forskellige forældre, og i det her tilfælde også børn, ikke? Men det er jo ikke de rigtige børn, de bruger. Det er det her eksempel, ja. lige i den her scene er det det rigtige. Hvordan er kamerabevægelserne? Jamen altså, skal vi se. Ja, hvordan er kamerabevægelserne? Altså jeg synes kamerabevægelserne, det er meget, bliver meget holdt stille, ikke? Jeg tænker også bare de andre sager der. Og de her kamerabevægelser, altså vi blev enige om, at der optræder, nu skal vi lige finde den her, at der optræder det her traveling, hvor kameraet ligesom er en bevægelse, og det har vi fået et eksempel på her. Og det er meget få gange. Ja, det skal ikke. Nu er der gået 2 år, hvor Cirkeline har været afskåret fra at se sine børn. Hun har fået en ny advokat og tager nu sagen op igen. Der kan være sikkert kamerabevægelse, kameraet følger ligesom. For selvom psykolognævnet har udtrykt, Og så er det vel, altså, så de kamerabevægelser bliver brugt, det er vel også noget panorering, hvor vi ligesom holder lige kameraet lige på. Der er ikke så meget tid, Altså, hvor jeg vil vi sige, får opfra. lige traveling i det her moment, det er ligesom, hvor man ligesom føler, man er en del af mødet. Du føler ligesom, du er et menneske, der kommer gående med ind.
Ja, fuldstændig rigtigt, ja. Men Og det er jo, det er med, men det, som du også siger, det optræder ikke så meget. Vi skal se på anvendelsen af forskellige lyd. Hvornår det er, det har vi jo snakket om, at det klip vi viste førhen, hvor der ligesom er den her baggrunds voiceover, hvor der er en dame, der ligesom fortæller os, hvad der sker. Og i det tidligere afsnit, hvor Cirkeline der møder sine 2 børn, der er der også en lille baggrundslyd på-agtigt. Ja. Sådan lidt dyster. Ja, vi har lidt effektlyd, ikke? Altså, hvor vi ligesom kan følge os med ind i det her, ikke? Ja. Okay, vi skal se på beskæring. Vi har fundet et eksempel her, som vi kan se i baggrunden, hvor vi ligesom har zoomet helt ind på datteren og farens ansigt her, hvor vi ligesom rigtig kan mærke deres følelser, den her følelse af glæde. Lige præcis. Vi kan se, de smiler, vi kan se, at deres øjne lyser op, ikke? Det er et eksempel på noget været super totalt, vil jeg kalde det, ikke? Og så står der her, i mange dokumentarfilm bruger man også rekonstruktion, eller iscenesættelser, eller dramatisere. Og i den her episode må vi sige, der er rekonstruktion med, ikke? Vi kan lige prøve at finde et eksempel her. Her har vi så et godt eksempel på rekonstruktion, og det vil komme i gang nu. Ja. Han fortæller, at Her der ser vi så, at hvis han bare kunne være rekonstruktion er ligesom, at han jo kender. det er opsat, det gør det meget mere dramatisk, og farverne og den måde barnet ligger der, det hele er opsat, og det skal godt skuespille, det gør det bare lidt mere dramatisk. Det er ligesom for at få de her scener igen, så vi ligesom bedre kan forstå historien, ikke? Så jeg siger til ham, om han ikke bare rigtig video, ikke? det minder om sådan et flashback. Ja, præcis, ikke? For at få det lidt, ikke? Temaerne i dokumentarfilm tager ofte udgangspunkt i samfundsmæssige eller historiske problemstillinger med fokus på det rigtig vigtige, rigtig virkelighed, ikke? Og det her, det er jo meget samfundsmæssigt, vi er enige om, ikke? Altså det er et samfund... Det er jo også den rigtige virkelighed, ikke? Fordi Jo, det virker nærmest urealistisk, men det er den rigtige virkelighed. Desværre kan vi sige sådan, det er den rigtige virkelighed, ikke? Det er jo sådan, samfundet nogle gange er skruet sammen. Om vi egentlig det er ej, det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. I hvert fald ikke mindre, vi kommer ind i Folketinget i forløbet. Der er i hvert fald nogle huller i systemet, der ligesom skal lukkes, ikke? Fordi det er jo ligesom dem, forældrene udnytter til at kunne gøre det, de gør. Og det er jo nok også hensigten, altså dem, der har lavet den her dokumentar, ligesom for en indblik i, hvad der sker, når vi skilles, eller når det ikke kan få det til at fungere, ikke? Ja. Det tror jeg helt klart er hele temaet i den her dokumentar, ikke? Det var så vores lille diskussion om den her dokumentar. Tak for det. Tak for det. Tak for det.